hvis I kunne slappe af i Aarhus hele sommeren, hvem ville I så selv tage i Tivoli at høre på det her program? Altså, hvis jeg skulle tjekke nogen ud her i Aarhus den her sommer, så ville det nok være... jeg gad godt at se Carpark Nord. Jeg synes, de har været gode til at rykke videre musikalsk. Det var interessant at se, hvor de landede henne rent live. Jeg vil nok sige Burhan selvfølgelig. Han har fedt sjov. Nu har jeg til ham. Alphabet også. Dem har jeg aldrig oplevet live. Så det vil jeg nok tjekke ud. Jeg tror, de fyrer den af. Jeg vil gerne til Sort 2. Fordi jeg synes, det er meget melankolsk på den fede måde. Hvis I skulle have nogle af de her med ud på en øde ø, hvor I både skulle udholde deres personer og deres musik, forever and ever, hvad ville jeg vil nok tage... Jeg synes, det skal nok ikke være Sort Sol, hvis man skal holde ud det positive humør op. Det kan da godt være, at I er meget positive indstillet. Musikken er jo meget... Det er jo bare musikken. Ja. Men som mennesker er de super cool. Jeg vil tage Shubidua. Ja, jeg tror, jeg sidder også over Shubidua. Jeg tror, det... Det kan man kun blive glad af. Jeg tror, jeg vil tage Paul Krabs. Ja. Hvem skal spille til jeres næste privatfest, hvis I har fundet den her? Alphabet. Tror jeg. Altså, jeg tror, de fyrer den af ham, den ene. Han, ja. Han danser som en tosse på scenen, så jeg tror, han vil få gang i festen. Så vi har taget burerne til pigerne, selvfølgelig, så pigerne kan have... Husk øreproppen. Ja, så de kan hygge sig. Jeg tror faktisk, jeg vil gå med Shubidua igen. Jeg kan godt at holde en fest med... Når vi i familien og plejer at holde fester, så er det rigtig mange mennesker, ikke? Så kunne det bare være sjovt at have Shubidua med. Ude i haven. Ude i haven. Med en masse af mine pakistanske onkler og tanter og sådan noget. Det er sikkert lige noget for dem.